Så er det i dag lørdag den 21. november 2020, og jeg står her på østsiden af Vor Frue Kirke i København. Og så falder mit blik på en inskription hernede i fliserne, eller hvad man skal sige. Og den association har jeg fået en indskydelse og lavet en optagelse af til min gode ven, pastor emeritus Poul Sørensen, som er i gang med at udgrave sammen med mig etymologien og historien og betydningen af ordet samvittighed. Og det skal vi lige komme til om et kort øjeblik. Vi tager den lige her fra venstre mod højre, som vi gør i den latinske skrivemåde. Der står så her: Ti, hvad er det at være og at ville være den enkelte? Der i kirken går nok skrevet helt enkelt, blandt andet lidt ikke, som en sagsbror siger. Det er at have og at ville have. Læg mærke til samvittighed med stort. Det vil sige, det her citat stammer altså fra tiden før navnordene gik fra at blive stadig med stort til at blive stadig med småt. Jeg tror lige, vi tager den en gang til, fordi den er egentlig ret essentiel og betydningsfuld, tror jeg, hvis man skal forstå Kierkegaards samlede forfatterskab og livsærne. Til hvad er det at være og at ville være den enkelte? Det er at have og at ville have samvittighed. Og med den her optagelse, Poul, vil jeg gerne indbyde dig til at grave videre i vores fælles arkæologi omkring ordet samvittighed. Jeg glæder mig til vores fortsatte samarbejde i dette projekt. Ha' det godt. Hej. Det er stadigvæk lørdag den 21. november 2020. Jeg står stadigvæk her langs med østsiden af Vor Frue Kirke i København. Og jeg er stadigvæk på vej til at kigge på det her citat, som jeg mistænker for at stamme fra Søren Kierkegaard. Til hvad er det at være og at ville være den enkelte? Der kommer vi også til at tænke på Shakespeare. To be or not to be. Det vender vi lige tilbage til. En sætning jeg har mere. Det er det, som svaret på spørgsmålet. Det er at have og at ville have samvittighed. Samvittighed, mener man, det ord, det er oprindeligt fra tysk, men det findes også på svensk, samvete. Det betyder altså samme viden. Og så er det gode spørgsmål så, hvem er det, der ved noget sammen? Og hvad er det, som de pågældende indtil flere ved sammen? Og der kan jeg så i denne sluttede kreds afsløre, at min livsforskning so far tyder på, at de to, som har en viden sammen, det er Gud og samvittighedens ihændehaver eller indehaver. Og det, som de to ved sammen, det er, hvad der er samvittighedens indehavers livsærne. Vi går lige tilbage og prøver at se, om det giver mening, hvis vi tager den her hendenfra en gang til. Til hvad er det at være og at ville være den enkelte? I min tolkning så betyder det, at du erkender, at du er enestående. Du står alene og som en enkelt person, men du har også en hjælper med dig. Og den hjælper har du fået af Gud, da du blev undfanget sammen med din egen ånd og din livsopgave eller dit livsærne. Vi tager den lige igen herhenfra for at se, om det hænger sammen. Til hvad er det at være og at ville være den enkelte? Det er i min livstydning på baggrund af quite a few years
Og livsforskning, der betyder det altså, at man påtager sig at være sig selv. Og sig selv er så primært den åndelige del af mennesket, som i min livstydning er tredelt, består dels af den pågældendes, eller vores egen ånd, dels af livsærnet, eller livsopgaven, og dels af hjælperen, som vi har fået af Gud i forbindelse med undfangelsen, hvor Gud ligesom topper det DNA, som vi får i en syntese af arveanlæggene fra vores forældre. Så det vil sige, vi går lige videre her. Det er svaret på, altså Kierkegaards svar på, og hvordan man bliver hin enkelte. Hvordan man bliver et menneske, som er sig selv, som bliver sig selv, og forbliver sig selv, kunne man også tilføje. Det er at have og at ville have samvittighed. Samvittigheden er i min livstydning, det er et synonym for hjælperen. Og det kan man også sætte lighedstegn med indre stemme, indskydelse, skytsenglen osv. Det er altså en form for åndelig identitet, som man har med sig, og som hjælper en med at finde vej i livet. Og det er altså det, som også Kierkegaard når frem til. Hvis man skal være sig selv, som man måske kan sammenfatte hans samlede ærne til sin samtid og eftertid og hele menneskeheden måske, kan man sige, så er det altså det imperativ, vær dig selv. Sokrates sagde jo i sin tid, kend dig selv, men det er sådan mere forstandsmæssig tilgang. Men Kierkegaard, han siger, vær dig selv, og det er sådan mere en eksistentiel hjerteposition, man tager der. Og det at have og at ville have samvittighed, det er altså, at man vedkender sig, at man har en hjælper, og at den hjælper, den ved, hvad livsærnet er. Og ved at man vil have den samvittighed, så får man altså hjælp til at blive den, man er bestemt til at skulle være. Samvittigheden indeholder, ifølge min livstydning, min livsforskning, den indeholder 2 niveauer. Den indeholder nemlig den almindelige morallære, som er det, man skal lægge sig efter, hvis man bliver et ordentligt menneske. Det er ligesom det kollektive pensum, som samvittigheden også rummer, eller som hjælperen, som skytsenglen også har med sig og kan hjælpe en med. Og det andet, det er så det individuelle pensum. Det er så der, hvor Aristoteles han siger, at der hvor dit talent møder verdens behov, der findes dit kald. Så man kan altså sige, at samvittigheden rummer dels det almene, den almene morallære, som hvis man følger den, kan bringe en til at kunne blive et ordentligt menneske. Men man kan også sige, at hvis man så også tager imod sit kald, så kan man også blive et overordnet menneske. Og jeg tror, det er så meningen, man skal blive begge dele. Det er min tolkning på ordet samvittighed, og på det her citat, som jeg som nævnt regner med, stammer fra Kierkegaard, i det dog er moderniseret en lille smule ved at skrive den i stedet for hin enkelte. Og det er meget sjovt, fordi når man bruger den gamle betegnelse, som Kierkegaard brugt, hin enkelte, så bliver det også meget sjovt, at så det ord, vi har, det hedder hin anden, det kommer til at handle om det sociale, altså det sociale fællesskab, hinanden. Vi skal passe på hinanden, hører vi for eksempel i den her coronatid meget. Men det er ved at blive tidsspring, så tror vi lige stopper her. Så jeg siger tak, fordi at du var med mig so far. Ha' det godt. Hej.